Centerkryds højre. Ja, selvfølgelig det modsatte af centerkryds venstre. Det betyder, at mens centermanden her, han har bolden, i det han får bolden fra den ene eller fra den anden side, så siger han centerkryds højre. Det gør samt, så spiller han bolden her ud mod fløjen, får et lille oppres på fra fløj og bak. Et lille oppres på her fra bakken af. Bakken spiller bolden ind til midtermanden, som laver et kryds. Jeg skal lige have dem her ind på plads. Som laver et kryds herover. Højre bakken kommer rundt om her, får bolden. Kommer op her på første skridt og hugger bolden i mål. Hvis der er opdækning, så kan han spille bolden ned til stregen. Eller at han kan spille bolden ned til centermanden, som er blevet grov med ind på stregen og forsøger at komme igennem. Det er centerkryds højre.